Velkommen til endnu en video med mig og Kinai. Det, som vi skal snakke om i dag, det er at lære at, hunden at gå i bur på signal. Så i stedet for, at vi skal mose hunden ind, så beder vi den blot om at gå ind i buret på et verbalt eller et visuelt signal. Og så lægger den sig selv ind, så vi ikke skal slås med hunden om at komme ind i buret. Det skal nemlig være rart at ligge i bur, det er vigtigt for hunden at kunne ligge i bur, også selvom man måske ikke selv bruger det, så er det altid rart, at hunden kan ligge i bur, hvis den for eksempel en dag skal indlægges hos dyrlægen, så er det vigtigt, at den har en god oplevelse med at ligge i bur. Så det er det, vi skal træne i dag. Her til at starte med, der belønner jeg egentlig bare alt adfærd, som relaterer sig til buret. Så når Kinai han går hen og snuser, så markerer jeg og belønner. Og nu kender Kina i øvelsen, så han opsøger selv buret ret meget og sætter sig ind i buret af sig selv. Men hvis hunden ikke er vant til det, så bliver vi nødt til at spole tilbage og ligesom sætte vores krav ned. Så der skal man markere og belønne hunden bare ved, at den f.eks. snuser til kanten eller lige går hen og tænker, hvad er det for en stor kasse? Og så efterhånden, så begynder vi at bygge lidt videre på det. Så lige der, for eksempel, der kiggede han bare lige i retning af buret, og det vil jeg gerne markere og belønne, sådan at han får en idé om, at nå, det er buret. Det er der, der er noget med din bur der. Så prøv igen, og den her gang forventer jeg lidt mere. Jeg vil gerne have, at han træder ind i buret med forhuden. Nemlig, så jeg ligesom får formet adfærden hen til et sted, hvor at hele hunden går ind i buret. Det er fint. Det er fint. Dygtig. Lige præcis. Rigtig godt. Og så længe hunden den er inde i buret, så kan vi lige så godt markere og belønne for det. Dygtig. Dygtig. Præcis. Dygtig. Sådan der. Og for at nulstille øvelsen, så lægger vi bare en god bid uden for buret. Og venter på, at hunden selv søger tilbage. Dygtig. Er du god til det? Og grunden til, at vi bliver ved med at belønne sådan kontinuerligt, det er fordi, at buret skal have en høj værdi for hunden. Det skal nemlig være hyggeligt og rart at være inde i buret. Og den forbindelse kan man skabe mellem hund og bur, hvis at vi belønner med jævne mellemrum. Dygtig. Der tilbød han selv at lægge sig ned. Det markerer jeg og belønner også, fordi på et eller andet tidspunkt, når den her låge den skal lukkes, så er det altid rart for hunden, hvis den ligger ned og afslapper. Til det. Godt. Så nu hvor at, vi er nået til et sted, hvor hunden selv søger ind i buret, så kan vi begynde at sætte et signal på, fordi nu er adfærden sådan rimelig stabil. Så næste gang Kinai han bevæger sig hen mod buret, så siger jeg et signal, og mit signal det er gå ind, mens jeg peger på burets åbning. Ja, nu er det 10. Ja, nu er det 10. Gå ind. Dygtig. Wow, flot. Wow. Lige præcis. Gå ind. Dygtig. Og på den måde, så får jeg ligesom langsomt koblet et signal på. Det er godt. Det er fint. På samme måde, så kan vi lave et signal til hunden for at gå ud af buret. Og nu har han jo vant til, at jeg bare ligger en godbid uden for buret. Så den bevægelse imiterer jeg ligesom bare, mens jeg siger et verbalt signal. Gå ud. Dygtig. Markerer, når han går ud, og lægger en godbid på jorden. Gå ind. Dygtig. Så god til det. Wow. Så er du sej. Er du sej? Gå ud. Dygtig. Rigtig godt. Gå ind.
Lige præcis. Så det er så sådan, man kan lære sin hund at gå i bur på signal, så vi kan undgå de der trælse situationer, hvor vi skal nærmest mase ud.